er vi på Watercares fabrik, som ligger i Assens på Sydvestfyn i Danmark. Og fabrikken, vi befinder os på her, har ligget på den her plads siden 2004. Og al vores produktion bliver lavet her i Danmark i Assens. Vi har heldigvis travlt her hos Watercare. Forretningen går godt, og i 2022 lavede vi en tilbygning til fabrikken, så vi i dag har dobbelt kapacitet end den kapacitet, fabrikken var grundlagt til. Vi producerer et sted mellem 10.000 og 15.000 enheder om året her på fabrikken i Assens. Vores største produkt er slamafskillere, som repræsenterer 50% af omsætningen. Vi laver pumpbrønde, som repræsenterer 25% af omsætningen. Og de sidste 25% af omsætningen fordeler sig på regnvandsanlæg, fedtafskillere og olieafskillere, og lidt omsætning på faskiner, som er vores nye produkt. Al vores omsætning bliver produceret her i Danmark. Det er vigtigt for os, at vi producerer på vores egen fabrik. Det er måden, at vi har kontrol med vores kvalitet. Alle vores tanke er CE-mærket, som relaterer til den kvalitetstest, tanken er godkendt til. Når vi skaber en ny tankmodel, så laver vi test og får den godkendt hos et officielt testinstitut. Og når det er på plads, så kan vi anvende CE-mærket på alle vores tanke. Al vores energi, når det relaterer til el, kommer fra enten solceller eller vindmøller her på fabrikken i Assens. Vi har dokument på, at vi har 100% emissionsfrit strøm på vores produktionsplads. Når vi producerer vores tanke, så sker det naturligvis hver dag, at der kan være en lille eller stor fejl i tanken. Alle vores tanke bliver testet individuelt, så hver tank bliver testet for, om den er udført korrekt og om den er tæt. Er der en lille fejl, markerer vi den lille fejl, så vi kan reparere den lille fejl. Er der en større fejl, så bliver tanken kasseret. Og det sker naturligvis i 1-2% af al vores produktion, at vi er nødt til enten at kassere eller reparere på tanken. Hvis vi kasserer, så bliver den tank granuleret og genanvendt til senere produktion, så vi genanvender al vores plast fra kasserede tanke. Tak så jättemycket för att vi fick komma hit. Velbekomme.